Men lad i hvert fald at skrive hurtige sviner til folk. Ja, det gør man, det gør man. Det er Man har altså også kun, altså sådan, du har, altså det kommer an på, hvor hurtigt du dør, ikke? Men ellers så har du altså kun de der 10-12 sekunder til at skrive, ikke? Det skal gå stærkt. Ja, det skal. Mhm. Ja, men den der In Bruce, det går nok længe siden, jeg har set den faktisk. Den er en fed film, ja. Ja, der er Jacob, der havde set den der og sagde. Ja. Den er rimelig fucked. Jamen det er dværgen også der og sådan noget der. Nå, Ja. My girlfriend is prostitute. Jeg har bare sygt racist, det er fucking grineren. ja. So what about Vietnamese? Also black, also. Everyone's black. Det er for grineren. Kalder ham ikke en leprechaun eller sådan noget? Ja, midget bliver vi med at kalde ham. Nå, midget, Og ja. snakker om det med, at vi begår selvmord og sådan noget. Nå ja, statistik. Raten er så stor. For helvede. Men også, jeg kan ikke lige huske, hvad han hedder, men ham der rødhårede der, eller den siger ham den gamle der. Altså, han er også bare rigtig fine. Det er Brendan Gleeson, eller hvad fanden der er nede. Ja, det lyder meget rigtigt, ja. Er det ham den gamle? Ja, ham der, ja, tror jeg, er det ikke? Jeg kan kraftedeme ikke huske det, mand. Jeg mener i hvert fald det dernede. Ja, det lyder ikke forkert i hvert fald. Ja, de er alle sammen gode. Og Ray Fiennes der er chefen af dem alle sammen. Ja. Ja, Brendan Gleeson, ja. Gleeson. Ja, Colin Farrell, han er også... har du set, hvad fanden er det, den hedder? The Penguin? Serien der? Ej. Det, altså, jeg havde, altså, det kom, jeg havde ikke set noget, men det kom bare sådan for en åben himmel, eller hvad man siger på. Bare så den. Jeg så ikke engang, hvem der var mere eller noget som helst. Det var bare en fucking fed serie. Men så Jeg har godt set nogle klip. Ja, men jeg kunne godt se sådan, begynder sådan, jeg er helt sygt, jeg hørte ham der før et eller andet sted, så det var Colin Farrell, man, sygt nok.